Hej og velkommen til FIFA 16, hvor jeg nu vil lave min spillerkarriere. Indtil videre så har jeg lavet spilleren. Jeg synes vi startede i Wolfsburg den her gang i stedet for at starte i Bayern. Da Bayern måske lige er lidt for højt niveau i forhold til. Ja, jeg har så kørt noget af mine træningssessioner og den slags ting igennem. Fordi det virker sådan rimelig oplagt at gøre, kan man sige. Det er der ikke meget sjovt ved, I skal sidde og se på. At jeg bare laver en masse træningsting. Og nu er vi så endelig kommet her til lørdag den 19. september, hvor jeg har min første kamp hjemme mod Hertha Berlin. Og som vi kan se her nedenunder, der kan vi se spillervurderingen 69. Så derfor, jeg har ingen træning dag, fordi der er kampdag sjovt nok, og der er ingen træning. Og så kan man se min stats, jeg er gået lidt op i flugt, og ellers så har jeg ikke rigtig lavet så meget i de træningssessioner der. Så det, jeg tænker, at vi spiller den kamp her, og så ser vi, hvordan det går, og så derefter tænker jeg, så cutter jeg den ind til, hvad er det, tror jeg, har de nogle flotte, tror jeg. De skal da spille i rød. Styr kun mig selv. Men jeg tænker, at vi tager den herfra, og så, ja, så må vi se, hvordan det ender med at gå. Dribling af bronze. Nej, jeg gider ikke. Gå væk. Jeg tænker, at jeg tager den herfra, og så cutter jeg den efterfølgende. Så cutter jeg den ind til næste kamp igen, fordi der er ikke meget, vi skal sidde og se på træninger. Selvfølgelig, hvis I gerne vil se træninger, må I gerne skrive det. Må I hjertens gerne skrive det. Men den måde, det fungerer på, hvis I er i tvivl. Det er en af de nye features af FIFA 16, man kan træne som spiller også, som, når man har styr hele holdet. Den måde, det fungerer på, det er jo egentlig bare lidt ligesom i de der, hvad fanden hedder det, trænings ting, man kunne lave. Hvor man går ind og øver sig i flugt og frispark osv. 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 Og det er egentlig det samme her, at jeg har nogle muligheder for, hvad jeg vil vælge at træne i. Debut. Woo. Yes, yes, yes. I'm scoring the goals, hopefully. I'm very tall. Tall and skinny. Ej, jeg vil godt lide at tage en bold her fra starten af. Jeg tænker, jeg bare går op i positionen. Og så må vi lige se, hvad de finder på i sjove ting. Så væk med den. Så lad mig lave noget dumt. Don't do anything stupid. Thank you. Ah, men for helvede, kan du ikke lægge en bold, før jeg kommer offside, jo? Store dealer, altså. Dammit! Hvor målte man lige ud og røre på den her? Skal vi se. Ej, den er nok ikke gået ind alligevel, tror jeg. Den er nok ramt stolpen måske, men... Ja, det er da meget fint, hvis han lige synes, han er lidt ude og hygge sig med den. Nå, den må jeg så ikke få, eller hvad? Arh, men for helvede, hvad det er, jeg kan du ikke opføre ordentligt, eller hvad fanden er du hedder? Ref! Ref! Arh, nu må I fandme holde op. Jeg synes, jeg skal have et straffe på noget, der ikke er inde i boksen. Første alder er snart gået, kom så. Og så er første alder gået. Var det to skud? Hvor i hvert fald et af dem var på mål, det ved jeg. Det kan jeg se i statsen, kan man sige. Yes, yes, yes. Looks very nice. Andre stadion er kedeligt. Kampfaktor. Tre skud, et på mål. Jo, jo. Jeg håber, det lige tager lidt sammen. Det kunne da være meget rart, hvis de lige gad gøre det. Det kære lille hold. De kære Wolfsburg. Det eneste jeg bare håber, det er, at jeg ikke bliver ender med at blive taget af banen for til fordel for Bentner. Så bliver jeg godt nok blive irritabel. Stop. Hvorfor kan du ikke løbe ud og tage bolden i stedet for din store del, altså? Ej, dammit. Et hjørner. Den vil jeg gerne have herinde af, hvis jeg kan det. Dammit. Satans! Satans, satans, satans! Skal jeg vente lige, vent nu lige med at skylde lidt. Herud. Dammit. Vi kan godt blive ved med det her hele dagen, hvis det er. Really.
Dammit, jeg nåede ikke lige komme ind og blokere ham af. Kom så, Arnold, få styr på den. Godt, kom så ud til kanten, ud til kanten, videre op til kanten, videre op. Kom nu, drenge. Fuck, Brooks, din dårlige dealer. Inden få nu fat på ham, altså. Kom nu, drenge. Det er som at sige, det er så det lidt frustrerende ved nogle gange kun at spille som ene spiller, at jeg kan styre resten af holdet, så jeg kan ikke få dem til at spille, som jeg vil. Men jeg synes, jeg kan godt lide formationen her, hvor imod sidste sæson, der var det en 4-4-2 hjemme i Hannover, eller over i, hvad hedder det, Blackburn Rovers. Jeg kan godt lide den her formation i stedet for, at den er sådan lidt mere, hvad skal man kalde det. Den passer lidt bedre til den måde, jeg godt vil spille på, at jeg godt vil have en mand lige bag mig, der kan støtte mig op og lidt ud på kanterne, i stedet for sådan en kedelig flad 4-4-2. Go! Et frispark, jo. Nej, du må ikke lægge den. Dammit! Jeg kan ikke bruge tid på at lege med. Okay, så der er Spremi her. What? Sidst jeg spillede Ultimate Team, det var i går, tror jeg, der var stadig ikke Spremi med på frispark og den slags. Hverken med bolden eller muren. Det er der i hvert fald med her i karriere, så... Ja, godt. Pause, så. Ikke så mig ud. For i verden. 82. Spil resten af kampen. Se resten af kampen. Spil resten af kampen med styrke hele holdet. Tænk, vi prøver at styre resten af kampen. Left trigger igennem. Ja. Jeg har desværre stadig ikke set alle sådan nogle ting, som hvordan vi skal løbe og så videre. Tak for det der. Nej, det kan du kaste ordentligt, altså, for satan. Dammit! Lad os se, forstolp, kom så. Og der er så ingen, der gider deltage derude, kan jeg se. Satans! Kom nu, drenge. Nej, det var højst synd, det tror jeg. Slut. Dommer, det er nok ikke der, du lige skal vælge at fløjte af, synes jeg. Ej, jeg synes, vi sad på kampen, den skulle vi have vundet, den der. Den synes jeg godt, vi kunne have fortjent at vinde. Trøje hænger løst. Ej, gør din debut. Yay. Skud på forbi mål, jo. Havlæng 75%, bevægelse. Ja, takling er ikke rigtig gået skide godt. Placering ude på position 2. Ja, det vil jeg skide på. Jeg var ude og hjælpe med bolden for helvede. Fortsæt. Ah, de havde 2 skud, og ingen af dem var på mål. Vi havde 10 skud og 7 på mål. Den skulle vi altså have vundet, den der. Den synes jeg fandme godt, vi kunne have vundet. Jeg er ligeglad med andre stadioner. Hold op. Hey, kan vi lov til at træne? Nå, jeg cutter den i hvert fald her, og så vender jeg tilbage næste gang, jeg skal spille en kamp. Så ja, vi ses i om ganske få sekunder. Hej og velkommen tilbage til anden kamp i den her første episode af min spillerkarriere. Vi er nu fremme ved 21. oktober, tror jeg det var, og vi skal spille Champions League, og jeg er med i truppen igen af en eller anden mærkelig grund i Champions League. Og det er kampen om førstepladsen lige i øjeblikket mod selveste fucking Manchester United, som vi åbenbart er i gruppen med. Som vi kan se her, jeg skal spille kampen, jeg er blevet sat ind i kampen, fordi jeg kan spille noget tid. Jeg er blevet 70, jeg har trænet lidt mere, jeg kan se, jeg er gået op i hovedstød, skudstyrke og alt det andet pjat der. Så det går fremad, stille og roligt vil jeg sige. Det var måske også lidt optimistisk at vælge Wolfsburg, kan man sige, men altså, ja, tænker jeg. Vores tredje trøje, den ser fed ud, den skal vi have. Skal vi se. Kan vi få lov til at ødelægge Lucio? Nå, det må nok lidt lade være med.
Jeg tænker, at vi skal bare ind, og så skal jeg håbe på, at jeg kan få scoret det skidemål og få hul på den byld, og så vinde. Lad mig ikke gerne, i hvert fald, hvis jeg spiller godt, så er jeg tilfreds. Frispark? Nej, jeg gider ikke øve frispark lige nu. Hold op. Det var meget rart, at man kunne slå de der ting fra, for det er lidt irriterende at se på, sådan set. Champions League på Old Trafford. Nå, de skal starte med bolden. Hvad er det for noget pjat? Kom så her. Ander Herrera. Nå, jeg løber bare over i positionen, og så tager den derfra. Phil Jones. Nej, ikke det nøje. Herrera. Jeg har ikke engang lige set hele deres lineup, kan man sige. Det kunne jo meget godt det, måske se. Det er Blind, Schweinsteiger, Herrera, Schneiderlin, jo. Damien oppe i højre bakken, det giver fin mening. Mata, kom så Schürrle. Den er mig lige lidt mere at hjælpe på, synes jeg. Ud til kameraet, væk, flyt jer for helvede, jeg skal ud til mit kamera. Ja, mand. Kæft, hvor er det godt det der, 7 minutter ind i kampen. Jeg havde faktisk godt haft det allerede der, men det gad han åbenbart ikke, så må jeg kalde på den igen, så lige bagom, og så ellers bare tåndsen over i det lange hjørne. Eller, det var sådan sikkert midt i det hele, så det var, ja, det var et af hjørnerne. Over en af siderne. Og det er det her på mål, lignende det. Det var det her. Jo. Man kan se, at dommeren har spøjen bagpå. Det er vigtigt det der, og jeg fik plus 1 i et eller andet, jeg kan ikke så lige, hvad det var, fordi jeg fik scoret et mål. Det kalder man med hjælp på meget det der score, især at score i Champions League. Især hvis det kan ende med at blive et afgørende mål, som kan være det, der kommer til at afgøre en kamp måske. Nu skal de bare sørge for at forsvare godt nok. Kom så. Nej, satans. Så jeg er også lidt mere frisk i den her kamp, kan jeg se, end jeg har været. Kom så ud og boks godt det der. Castells, jo. Hvad fanden er, hvad hedder han, Kalugulu? Hvad fanden er nu, der hedder vores normale mål, men han er skadet? Så vi kan antage, at han skadet. Så ud til kanten. Nej, satan. Marcus Rojo. Mata. Rooney. Kill him with fire. Kom nu. Nej, drenge. Det er godt. Tak, Schweinsteiger, fordi du kunne gøre det ordentligt. Så bare op med den. Kom op til mig med den. Nå, ja. Du kunne også være træls og bare spille den ned til den falske Rodriguez. Spille den ud til Schürrle, som så er ved at smide det hele lortet væk. Nu skal vi starte her, hvor sideskift, jeps. Op langs kanten. Ud til kanten. Kom nu. Det er jo lige meget. Når man ikke kan finde noget afleverende, fucking beder om det, altså. Vi ved jo godt, at man bare passer den over til siden, og så tilbage ind og ud og blablabla. Kom nu, drenge. Præsten for helvede. Præst citronen eller et eller andet, altså. Kom, hvorfor går du ikke ind i ham? Hvorfor går du ikke ind i ham for helvede? Skal du bare ind og skubbe lidt til ham? Det er alt for passivt, det spil her. De er simpelthen så passive, Wolfsburg-spilleren. Det er ekstremt frustrerende at se på. Gå nu i manden, for helvede. Gilavogi. Så jeg går tilbage den anden side, og så, hvad skal vi så nu? Draxler, der fjoller rundt med den her. Løber sig fundet ind til mig. Nå, men for helvede, Gustav. Hvorfor skal du også løbe ind i mig? Vi løb sammen, det var lidt sådan, skal vi kalde det begge veje, den var skyld, for skyld, eller måske kalde det. Ref! Dommer! Ej, nu må du kraftedeme vågne op, mand. Det der, dommer, prøv at se, mand. Hvordan kan det da ikke være straffe? Er du sindssyg? Eller er du blevet sindssygt? Nu var det ikke Bender, de smed ind, vel? Nå, det var Cruz, thank god. Jeg var lige bange for, at det var Bender, der kom ind. Nå, fuck det, jeg spiller resten af kampen med holdet nu.
Desværre må jeg stadig ikke styre, ligesom sige, hvordan tingene skal gøres. Det ville jeg ellers meget gerne have haft lov til. Bare ind og pres, godt det der. Ref! Har du noget kraft med vågne op, dommer? Kom nu, pres. Uff. Det er godt. Skub holdet op, op med holdet. Lad os prøve at få den op mod midten af. Satan, så kom nu, drenge. Og dommer, nu må du fandme snart vågne op. Godt det der, ind og pres dem. Netop. Så Arnold, så løber du bare på kanten her. Dommer, hvordan kan du ikke sige frispark på den der? Han rører ikke bolden, han rører kun mig. Nu må du fandme ned med til at tage det sammen, altså. Det kunne være, at jeg skulle give Max Kruse et rødt kort, bare for at sikre, at jeg kan komme til at spille noget mere. Godt, helt væk. Godt det der, dommer. Flot af. Fløjt nu af, dommer, altså. Vær nu sød. De fedt spiller bare lige nu. Ja! 1-0 sejr på et mål af mig. Det er så vigtigt, det der. Nu håber jeg bare, at jeg er alvorligt skadet. Det er godt. 1-0 på udebane mod United. Juan Mosekamon, jeg blev skadet for helvede. Hold nu kæft, mand. Det skal da ikke min skyld. Mål. Redning. En afbrænder. Det er de tre højdepunkter, var. Så det, hvorfor jeg er ikke man of the match, når det er mig, der scorer, altså? Det er mig, der afgiver kampen. Kom nu. Nu glemte jeg lige at se, hvordan det gik med with the deal of Dallas. Lad os se her med City og PSV. Nå, optagelse forventninger og ligaen. Jeg optager din, så de afspejler, at du mangler et stykke tid på grund af din skade. Bla bla. 7 måneder! Åh, det er godt. Nå, anyways, jeg er åbenbart skadet i 7 måneder. Så ja, jeg vælger at cutte episoden her, og så vender jeg tilbage, når jeg ikke er skadet mere. Eller jeg er en eller anden mærkelig grund for lov til at spille, selvom jeg er skadet. Så ja, vi ses i hvert fald næste gang.